Hej derude. I dag er en kæmpe stor dag her på Kvartiboldt, for vi skal præsentere vores nyeste podcastformat, nemlig Kvindebold. En gang om måneden, der følger vi tilblivelsen af FC Københavns nye kvindehold. Og derfor er jeg ikke alene her i dag. Jeg har nemlig fået selskab af en af de mest vidende og anerkendte stemmer inden for kvindefodbold, nemlig dig, Amalie Bremer. Og det har jeg jo, fordi du skal være vært på udsendelserne her på kvartibolt. og hvad er det egentlig, at lytterne skal forvente sig? Jamen, man skal forvente sig en masse indhold. Øh, en gang om måneden kommer der det her magasin, Kvart i Kvindebold, og det kommer til at handle om tilblivelsen af FC Københavns kvindehold jo i første omgang. Øh, så vi kommer til at følge processen rigtig tæt, sådan, så jer, der lytter med, ved lige præcis, hvad der foregår i maskinrummet. når øh, ja, det her er jo store skridt i FC Københavns historie folder sig ud øh, lige netop i de her måneder og øh, år. Så, øh, så hvis man vil vide, øh, hvad der sker og hvordan det kommer til at ende, så skal man følge med i øh, Kvart i Kvindebold. Nogen vil jo sige, Amalie, der er jo ikke noget hold, så øh, hvorfor lave en podcast, men øh, det, vi har gjort os lidt nogle andre tanker. Jamen jeg tror, øh, som fan af FC København, som jeg selv er, øh, helt ind til benet, så er man meget nysgerrig på alt, hvad der sker i den her klub, og det er selvfølgelig sådan en stor beslutning, som at lave et kvindehold, det er jo noget, der har indflydelse på. Alle os, som følger FC København og, og klubben selvfølgelig. Og derfor så er det jo spændende at finde ud af, jamen, hvor står vi i den her proces? Hvad kommer det til at betyde? Hvad er det for nogle beslutninger, der bliver truffet? Sådan, at man som fan også er, er en del af den proces, og også kan give sin, sin mening til kende selvfølgelig. Um, og derfor kommer vi også til at, i podcasten til at bruge tid på at punktere en masse myter, svare på de spørgsmål, der skulle være hos fanbasen derude, for vi alle sammen ligesom er, er godt klædt på, på på en eller anden måde, når det her hold skal løbe på banen for første gang. Amalie, vi har berørt det nogle gange i vores øh, andre udsendelser, men specielt over i England, der øh, bruges udtrykket one-club-mentality, hvor man sådan ligesom følger klubbens herrehold, kvindehold, ungdomshold. Det vil vi her på Kvartibold slå et kæmpe slag for i de kommende år. Men kan du ikke lige prøve bare lige at sætte en lille smule ord på det begreb? Jo, altså det er noget, som bliver brugt rigtig meget i de her år, fordi kvindefodbold er på vej frem, og man har ligesom identificeret, at der er et økonomisk potentiale i kvindefodbold, som på en eller anden måde er mere klar til at blive udløst i de kommende år, end det har været rigtig, rigtig længe. Og det er der selvfølgelig nogle klubber rundt omkring, som også har identificeret og har taget kvindefodbolden til sig på en rigtig fed måde. Der er jo eksempler som FC Barcelona, Arsenal, Olympique Lyon og så videre i, i hele Europa. Nogle af dem, som klarer det rigtig, rigtig godt. Og øh, det håber vi selvfølgelig på kvartibold, at vi også kan være eksponent for i forhold til FC København. Øh, når man er fan af FC København, så er man, hvis man har lyst, øh, fan af hele klubben og alle de hold, som repræsenterer FC København. Og, øh, og ja, det håber jeg som sagt, at vi kan være eksponent for, fordi der er også en, en unik position i dansk fodbold her. Øh, at være en klub, hvor at, øh, at man tager alle dele af fodbolden alvorligt. Tusind tak Amalie. jeg ved jo at øh, du er i fuld gang med at forberede vores øh, første podcast, hvor vi får besøg af Rebecca Stil, der er projektleder her i klubben. Jeg skal også sige til jer, at øh, vi kunne ikke lave det her uden øh, Pluto TV, så jeg vil rigtig gerne takke Pluto TV for at gå ind som partner i det her projekt. Så øh, kort sagt, så vil kvartibold være lyden af København, om du er mand, kvinde, u-spiller eller noget. Det vigtige her er, at du er FC Københavner. Tusind tak.